Med respekt hilser jeg alle interesserede. Mit navn er Dr. Laszlo Weichel-Vahii. Jeg er naturopat, bor og praktiserer i Ungarn. I mere end 50 år har jeg viet mit liv til studie af nutraceutika og naturlige metoder til sundhedsstøtte. Gennem årene har jeg set og anvendt mange produkter, fra klassiske urteblandinger til moderne nutraceutiske præparater. Men jeg må indrømme, i dag er Actividan noget helt særligt. Moderne fødevarer har mistet en betydelig del af deres ernæringsmæssige værdi. Jeg har altid søgt kosttilskud, der virkelig virker. Jeg har længe kendt til Fucodans virkning, men i lang tid lykkedes det mig ikke at finde et virkelig koncentreret produkt med et højt indhold af aktivt stof, for det er netop i denne form, at det virker effektivt på kroppen. Produkter på dette niveau er som regel enten utilgængelige eller meget dyre. I dag har jeg endelig fundet løsningen, Actividan. Det er et koncentreret ekstrakt baseret på 2 typer brunalger. Det indeholder en høj koncentration af L-fukose og sulfaterede polysakkaridgrupper, hvilket sikrer maksimal effektivitet og en stærk immunmodulerende virkning. Det er netop denne aktive kombination, der har en afgørende sundhedsfremmende effekt på kroppen. Jeg har mødt og møder stadig produkter på markedet med tilsat Fucodan, men desværre er indholdet så lavt, at man næppe kan tale om reel effekt. Jeg er 79 år og lever fortsat et aktivt liv. Jeg deltager i konferencer, rådgiver patienter og følger de nyeste videnskabelige opdagelser. Og jeg kan med fuld overbevisning sige, vejen til at genoprette sundheden bør begynde med Actividan. Jeg tager det personligt hver dag. Min fysiske aktivitet i denne alder er i høj grad et resultat af dets virkning. Jeg anbefaler dette produkt til mine patienter, fordi det har en gavnlig effekt på hele kroppen. Knogler, blodcirkulation, hud, syn, led og muskler. Det er egnet til alle blodtyper og støtter nervesystemet, hvilket er særligt vigtigt under konstant stress. Actividan er ikke blot et produkt med Fucodan. Dets unikke egenskab ligger i anvendelsen af en 2-komponent Fucodan, der skaber en synergistisk effekt, udvundet af 2 typer brunalger. Videnskabelige undersøgelser bekræfter, at kombinationen af Fucodaner fra forskellige kilder markant øger deres biologiske aktivitet, sammenlignet med ekstrakt fra kun én type. Produktet fremstilles i Sydkorea efter strenge farmaceutiske standarder, hvilket garanterer stabil kvalitet og sikkerhed. I lande, hvor brunalger indgår i den daglige kost, f.eks. på Okinawa, tilsættes de til supper, salater og saucer. Men i de fleste lande findes denne tradition ikke. Og netop her hjælper Actividan. Det giver kroppen det, som under normale forhold næsten er umuligt at få. For at opnå blot 1 gram Fucodan, skal der forarbejdes mellem 1,5 kilo brunalger. 1 pose Actividan indeholder ekstrakt, fremstillet af ca. 1 kilo alger. Ved at tage blot 1 pose, får du således en næringsværdi svarende til en stor portion alger, men i en praktisk, koncentreret og letoptagelig form. I naturlig form er kroppen ganske enkelt ikke i stand til at udnytte så meget, som dette særligt forberedte ekstrakt giver. Actividan aktiverer kroppens indre reserver. De resultater, jeg observerer, er imponerende. Forbedret velbefindende, hurtigere restitution og generel styrkelse af helbredet. Selv hvis en person gennemgår behandling, forstærker Actividan terapiens effekt. Hvis folk begynder at tage det tidligere, kunne mange sygdomme undgås. Og hvis de allerede er syge, forstyrrer det ikke medicinen, men hjælper tværtimod med hurtigere at komme sig. Jeg har selv set, at ved samme diagnose kom de, der tog Actividan, sig betydeligt hurtigere. Hvis du har helbredsproblemer eller aldersrelaterede forandringer, så begynd med det. Det bremser aldringsprocesser, hjælper med at normalisere blodtrykket, forbedrer søvnen, fremmer god hvile og giver livsenergi tilbage. Hvis du er sund, vil Actividan være dit redskab til forebyggelse, opretholdelse af vitalitet og beskyttelse mod mulige fremtidige problemer. Jeg vil især henvende mig til læger, konsulenter og specialister inden for naturlig sundhed. Actividan er en pålidelig støtte, der forstærker effekten af sundhedsprogrammer. Mange af mine kolleger bemærker, at patienter restituerer hurtigere og mere stabilt ved brug af produktet. Produktet har bestået tidens prøve og er velegnet til professionel anvendelse. Vi søger alle tilgængelige løsninger til at støtte vores helbred. Folk bruger ofte langt flere penge på medicin, behandlinger og undersøgelser, end Actividan koster. Dette produkt er skabt til dybdegående virkning på celleniveau. Lignende løsninger er normalt dyre, men i dette tilfælde er prisen virkelig overkommelig.
Hvis du beslutter dig for at bestille Actividan, vil du modtage det i Europa inden for 5-10 dage, og i andre lande inden for 5-12 dage. Levering sker til mere end 120 lande verden over og er gratis. På webbutikkens side kan du se produktets pris og afgive din bestilling. Pas på dit helbred. Lad Actividan blive din pålidelige allierede på vejen mod energi, restitution og et langt liv.